Velkommen til hvordan du laver dit Windows 7, eller jeg ved ikke om det virker på Windows 8, men det er vist ikke lige sådan. Det vil jeg sige om til noget du Windows eller sådan noget, du selv har lyst til at have det. Du kan sådan her, og jeg klikker på din baggrund. Personlige indstillinger. Jeg ved ikke, hvad det står, hvis jeg den på engelsk. Men det står. Så er det Windows Classic eller nogle af dem her. Klikker på Windows Classic. Okay, se. Nu er det Windows Classic. Jeg skulle lige til at klikke der. Det står på min video. Og du kan altid klikke der, hvis du vil tilbage. Det er så. Så nu tænker du sikkert, hvad sker der nu? Det er jo bare, det kan jeg jo ikke lave nu. Og det kan du. Du kan faktisk lave næsten helt op. Okay, vi kan starte med at vise dig, hvordan du laver din mus. Eller bare skrivebordsikon op. Skift skrivebordsikon. Du har sendt dig lyde også. Okay. Så kommer der den her dims frem. Når den er fuld, så skal den ikke sådan der. Lidt flere. Nej. Okay. Den der. Hvis jeg bare den der skiftikon, så skifter vi ikon til, så får en masse andre ikoner. Til, jeg kan den der. Jo, nu får jeg nyt ikon. Den er tom, så den sådan ud. Men det er kun i det Windows. Nu må det her. Det ser sådan. Så kan jeg klikke anvend. Og sådan der. Se så. Det er godt, den er i dårlig kvalitet. Nu hvis jeg gør sådan her. Igen den er den. Nu ser den sådan der ud. Og jeg tog dem ud på baggrunden nu. Ja. Og nu skal vi bare have musen med køre. Kan jeg sige, det er lidt lettere. Så tager jeg normalt bare den der. Og det skal være sådan. Okay, det er måske lidt svært. What? Så tager jeg for eksempel bare den der. Til at anvende. Til sådan noget, den tænker. Og det er ikke så godt. Ja, det er jo fint. Musen med køre. Ingen. Du har sgu sådan. Jeg venter. What the fuck? Det fatter jeg ikke en ting af det. Nu skal man køre jul. What the fuck? Hardware. Det er noget, jeg ikke kigger på. What? Du kan også godt. Det ved jeg godt. What? Jeg kan se det, for det ser godt nok mærkeligt. Og jeg gider ikke. Hvad skal vi se her? Det ser mærkeligt ud. Lidt af det med, nu skal man gå ind. Se, det kan ikke være sådan her. Det ser mega mærkeligt ud.
Og nu ved jeg også, det har jeg set til for lang tid siden, at nu gør det rigtig godt til tutorials. Okay, gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. What? Det kan jeg ikke lide der. Og det betyder, med køer og sådan, jeg knapper. Fanden, jeg kan ikke lyst til. Jeg gider ikke ind og hjælpe sport. Nu er der lidt om. Men nu tænker jeg, det er jo ikke nok. Det er jo kedeligt, jeg kan få noget det om. Jeg kan lave alt om. Og jeg troede, det var sådan en, der var på måske. Det objekter. Jeg tager bare den på 3D links ikon. Ja. Photoshop det der. Skrivebord. Skrivebord. Jeg kan sige farver. Jeg vil gerne have skrivebord der. Hey. Jeg vil gerne have skrivebord der. Han er en farve. Du vil gerne have en grøn farve. Det bliver en lang video, den her. Jeg ved, om den stopper. I don't know, jeg gider ikke tjekke. Det er nu en grøn baggrund. Det vil ikke irriterende her. Nu er en grøn baggrund. Okay, det samme kan jeg gøre sådan her ved links. Links, de skal være grå. Ja, nu ser vi. Se. Det er med grå. Men det er svært at se. Så den vil have en anden farve. Jeg vil have den i blå. Amen. Så skal vi vente et øjeblik. Links. Nå, nu forstår jeg med links. Et link skal være gul. Et link skal være gul. Nu er det heldigt, at jeg lige gik ind på min Skype. Gå ind i min ven. For eksempel, og jeg bliver for små, hvis jeg er der om smitten. Den er god. Det er også det her. Jeg er så. Jeg har gjort det mange gange. Den er dårlig. Det er for eksempel et der. Det er ikke så længe der. Det var der. Det er for eksempel det link. I Skobochat. Og det samme kan du gøre med vinduer. Eller vinduet sort. Nej. Det er vinduet grå. Og det er et vindue, der skal være pink.
Vent lige et øjeblik. Nu kommer der denne. Det er et link. Eller ikke. Hvorfor klikker jeg over? Okay. Jeg går ind i en mappe. Fuck, jeg fik et chok. Det blev alt er blå, og det er alt er blå. Hvad er det dog? Alt er blå. Vinduesfarve. Vindue. Det er lidt irriterende, når den er. Den skal være blå. Det er sådan nogle lem. Menu. Hvad fanden er en menu? What? Jeg vil have 3D objektiv. Det ved jeg ikke hvad er. Så det er større mellem ikoner. Vandretten i det er tøs. Det er ikke sådan. Ikke aktiv Windows. Ikke aktiv. Hvilket så siger jeg jo. Med det. Alt andet kan man lave. Vi kan først lave næsten alt. I verden. Nu kan jeg lige begynde. Nå, det er bare det her. Nej, hvis ikke vidste, at du gør sådan her på Windows. Det er sådan det. Så kan jeg gøre sådan her. Ding, ding. Penge irriterende lidt. Hvis man er irriterende, så kan man gøre sådan her. Ding. Det er irriterende, så det skal være nederst. Ding. Se. Sådan det. Og nu er vi færdige med den video. Så nu vil jeg gemme det her. Nå ja, jeg vil vide, hvordan jeg gemmer det her. Det går sådan her ind. Og så klikker jeg. Tema er ikke gemt. Nej, det er den ikke. Det blev du gemt tema. Og jeg klikker på den og gemmer det. Så klikker jeg kalder den FILM. Så gemmer jeg den. Så er den film. Nu gider jeg ikke have den mere, så nu er Windows 7. Nu er den der lukket. Det der nu. Så skal man bare lukke der. Ding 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 ding. Se. Husk at like og subscribe. Jeg vil bare sige hej hej.